Hej og velkommen til i dag. I dag skal vi spille Respawnables, som I kan se her. Jeg har faktisk ikke med at sige det, jeg spørger i gang. Og der er lidt nederen. Der er to ting, der er nederen, fordi at hvad har... Nu er der tre ting, fordi at en af mine venner, der hedder Lukas, han står på kameraet ved siden af. Men så er der en anden ting, det er, at jeg ikke har internet, så jeg kan ikke spille online. Ja. Og så den tredje ting faktisk. Den tredje ting er, at at jeg købte den mest dårligste pistol. Jeg havde faktisk råd til dem her, som I kan se her. Og jeg var i level 49, men jeg gad ikke at vente. Så jeg købte den her, og jeg troede, den var mega god. Så har jeg så lige glemt at kigge herover, hvor god den var. Herovre, de her firkanter. Og det var så irriterende. Den er så dårlig, men altså, den er fin nok. Den skader fint nok, men altså... den er fin nok, men det er bare, man skal rigtig tæt på for at skyde. Provokerer jeg dig? Du kan skå. Ja, som I kan se her, så har jeg faktisk valgt den ret dårlige pistol, men det var fordi, jeg skulle lige gennemføre noget. Jeg skulle bare lige have nogle flere penge. Fedt. Ej, Whiplash han er med. Ej, det mener du bare ikke. Jeg hader ham, så skal jeg lige skifte til en anden pistol. Han har set til ham, han går bare ind og provokerer mig. Hele tiden. Hele tiden. Se. Dem der pistoler, som han havde, dem kunne jeg have haft. Kan I se det? Ja, au. Ja. Han er som sygt provokerende. Lukas. Nej. Så sidder vores pædagog så og fortæller om damer her ved siden af. Jesus. Det jo, man. Så dræbte jeg lige Whiplash. Ja, han er sgu også mange damer. Lukas, der er ikke damer med i det her spil her. Jeg tror, der er damer med i alt. Hallo, goddag. Hej, morgen. Hvad så? Det ved jeg ikke. Ja. Ja. Undskyld. Det er lidt voldsomt. Nej. Den er mega hurtig til at lave. Men skader ham også ret meget. Flækker. Ja, det prøver jeg ligesom også. Jeg har flikket ham en gang. Der fik jeg så ikke særlig meget for det. Nå, kom. Jeg skal fandme dø. Shit, det skader meget. Nej! Det mener du bare ikke, det der. Nej, det mener du bare ikke. Pis, mand. Nå, det var bare lige vores pædagog Morten, der bare lige kommer ind. Det var little fail. Næh. Hvad skal jeg bruge mine penge på? Jeg skal i hvert fald lige have noget andet armor. Den der. Den der. Og så den der. Nej, ikke den der. Det tænker jeg dog på. Den her. Men rent faktisk, altså som I kan se, I kan ikke se mit ansigt. Men det er også nogle gange lidt fint nok. Men det er faktisk fordi, jeg har hentet sådan en ny app, som hedder Airshow, og den er virkelig nice. Jeg synes virkelig, den er fed. Så man kan simpelthen, altså man kan faktisk filme fra iPad'en. Det er nogle gange ret nice. Jeg fandt den faktisk lige i dag.
Så jeg hentede den lige i dag. Men det var en af mine venner, der hedder Asger. Ham, du er også kendt fra Asger for Life. Han er også Asger Christiansen. Ja, okay. Gør han? Ja. Nej. Jo, han gør. Det er Jona, der hedder Jona for Life. Jamen har Asger ikke også en navn? Nej. Nå, men han har en virkelig god YouTube-kanal. Ligesom Jona for Life og Gussi for Life. Så jeg synes bare, I skulle like til dem. De er virkelig gode YouTubere. Og abonnere. Ja, og abonnere. Det skal I selvfølgelig også til mig. Ej, så du han stod. så du det? Han faldt, han skulle til at reload i går, ham der Mike Hunter. Så som om han hoppede op på knæ. Ej, jeg skal lige have en anden her. Nej. Kender du det der akavede øjeblik, når der bare er helt stille? Bare helt lige pludselig. Helt stille. Helt stille. Men jeg tror ikke... Ja, rip. Fuck, det er snart panikere. Og det gør de, så skal jeg snart ud. Jeg er snart til at slutte den her video her. Lige om lidt. Nu. Efter den her sidste match, så tror jeg er nødt til at slutte min video. Og faktisk så er det en af mine første videoer, så det er nok ikke lige så pro som den. Ja, så nok ikke lige så pro som de andre videoer, som jeg kommer til at lave. Men jeg skal nok øve mig. Jeg skal lige have nogle tips fra de andre. Så. Hvad er klokken? Det ved jeg ikke. Vi har 5 telefoner og 5 iPads, og hvorfor kigger vi bare ikke? Men jeg skal nok snart lave en af mine nye videoer, hvor jeg har internet. Men jeg kommer også til at lave en video med nogle andre, altså med nogle andre ting. Ikke kun Respawnables, det er nogle gange lidt kedeligt. Så jeg kommer nok til at lave sådan en video. Ja, altså PlayStation og Morgens Warfare. ja, Modern Warfare og alt det der. Og Infinity Warfare, det kommer nok til at ligge ud. Men måske også lidt andet på min iPad. Nå, jeg tror, jeg er nødt til at slutte den her video af. Men jeg kan lige så godt sige, at jeg måske kommer til at spille lidt Minecraft bag næste gang. Så, hej. Ha' en god dag.